jeg hedder Varsi, og min lillebror er hjemme, og jeg er også hjemme, og min lillebror. Og jeg prøver at ødelægge denne, fordi min lillebrors viskeløv er her. Kan I se? Ja. Og så skal vi prøve, og I skal se. Og det lyder som det virker, så den skal. Og ved I, hvordan flasker er? Lige præcis det, som I mener. Og jeg kan også snakke engelsk, og det gør jeg lige nu. Se. Hej. Nej. Please subscribe. Det mener jeg. Det er engelsk. Det er det eneste, jeg kan. Og jeg prøver. Jeg skal lige have noget træk. Nu er jeg. Hvad er det? Det skal ud. Kan I hjælpe mig? Fordi jeg er i telefon. Og jeg laver en subscriber. Det virker, eller nej. Og en anden viskeløv, som der allerede kom ud. Nu fik jeg. Jeg kan næsten. Yes! Jeg fik den! Hej! Kan I subscribe?